Hvor har læst hos Andersen. Nogle har hørt mere om ham. Nogle har læst ham på originalsproget fra, fra, Kina. Kommer fra Kina har jeg læst ham på originalsproget. Hvad er dine favorit hos Andersen eventyr? Fordi der er to, jeg lige husker. Der er selvfølgelig de lange eventyr, sådan rejsekammeraten og af os, Og den lille havfru, men de er så hjerteskærende, spærer den lille havfru. Det var i hvert fald en ung pige, Øh, sindet, øh, mit unge sind for mange, mange år siden. Jeg, jeg, græd der hver gang. Jeg læste Min mor læste eventyret. Ikke, ikke øh, filmen, altså undskyld, øh, ikke en eller anden animeret moderne. Hvad var det? Skyggen, det er simpelthen så intellektuelt. Det er en novelle, jo. Det er så intellektuelt. Det er sådan noget, så vi gjorde jeg sådan nogle sortklædte intellektuelt. Det er sådan mere Og så var der jo den lille pige, der sort brød. Den er jo, det, der tror jeg selv, jeg har talt med præster, der synes at det var simpelthen for meget. Det var simpelthen så ondsindet, den her forfængelige, egoistiske pige, der ikke vil have snavsede skoer. Det er bare, så, så træder på brødet, og så kommer I, i helvede, så kan hun rigtig se, hvordan det går, når man kun tænker på sig selv. Fordi det brød, det skulle hun have bragt fra sin forældre til de færdige, hun havde gået rundt og pillet fluerne, vingerne af fluerne og sådan noget. Altså, jeg ved ikke, om, så, det her laver mig, som jeg har det med mig selv. Det gjorde det så også, da jeg var barn, ikke? Sådan, det var naturligt på en psykopat. Det var sådan, altså, det var ikke særlig seriøst, det var ikke sådan en eventyr, det var ikke så meget højt niveau. Og det er sindssygt at gøre det bare stadigvæk ondt. Og ikke bare selvfølgelig, hvordan det gik med pigen, og hvordan det var. Selvfølgelig også, hvordan det var for de færdige. Selvfølgelig, hvordan de havde det, når de skulle have det brød der, som hun bare gået og trådt på. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt, men, men det var, der var jeg også bare. så det var, men altså, den der, det hele den her, hvorfor hvor, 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 hvor har man det sådan der? så? Det kunne man ikke bedre forstå, hvor svært det var, for de færdige jo, men, men den her, ude, den her udskamning havde han nær sagt med at stå hernede i helvede, og, og så kravle de fluer, hun og selv har trykket, hun har selv pillet vingerne af de her fluer, så skal de kravle rundt på hende, og det gnaver løs, ikke? og så skal hun stå der og angre i evighed og nede i det her, fordi hun ryger ned i helvede, fordi hun skulle prøve at træde på det her brød, ikke? Jamen, altså, hvis, jeg, hvis, jeg, var moderne pædagog, altså, og ikke et hos andre som kunstig eventyr, for det var noget helt andet, så ville jeg fald sige, tag dine børn med dig og gå og aflevere de brød, og så lad være med at stille dem over for sådan nogle forfærdelige ultimatumer. Så lær dem så gå rundt og snakke med dem om det, og, og så mød de her mennesker, som er fattige, og, og se dem i ansigtet, og siger tak, og så, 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 kan vi vel dele noget brød en gang senere, eller et eller andet, og du kan få nogle fine sko. Altså, det, det er jo Fedt var det unøjagtigt. Jeg kunne du gøre det, må det gør det ondt. din pige der. Sådan, der kan du bare se, hvor står der andre, Og så kommer vi jeg tror nok, kommer i himlen til sidst, men, men altså, det er jo, gud, hvor er det, det er jo gamle testament. Og det er jo noget af det mest useriøse hos andre, som nogen har lavet. Altså, hvor, hvor skyggen og sådan noget, det er bare, det er bare, sådan, noget, det er bare sådan noget hardcore. Det, det, er for kloge mennesker, ikke? jeg skal videre, men altså, prøv lige at tænke over det, er sådan jeg går ud, for der er flere, der har tænkt det her mig.